Ja, vi har nogle forskellige nogen, vi skal have fyret af her. Vi har de her lorte nogen først. Hvor mange gram er det? Jeg tror, det er nok 0,05 gram. Sådan noget lort noget. Ja. Så har vi noget Dumbo Mikro, er det ikke det? Nej, det er en Exploder. Og så her har vi en lidt større Exploder. Og så har vi... det her, det er en pirat med lunde. Ja. Og det her, det er bare en normal pirat. Det her, det er en Dumbum Black. Og det her, det er en... Jeg mener, det er en SP3 Mini. Ja. Og så det her, det er en Dumbum 120 dB og en Dumbum Metal Patetta. Det er jo ikke Patetta, det er Classic, det her, din idiot, der har lavet dem. Og så en SP3 Muette fra SP3. Og en Dumbum 5 gram fra Dumbum. Og en FP3 Blue fra Patetta. Og vi starter egentlig fra småt til stort. Eller stort, så ikke det største der, men ja. Vi vil lige høre, hvordan det er. Her starter vi med en Mini Exploder. Kort lund, ordentlig brag. Rigtig fed eksplosion. Så har vi sådan en lidt større. Det er en lidt større Exploder. Omkring 0,15 gram, mener jeg. Og den fuser. Det er sgu en fuser. Nå. Det her, det er en pirat uden lund. Det er den samme, som vi lige har fyret af, bare som en stryger. Rigtig fint. 3 skud. Dem her, hvad hedder de nu? Det her, det var en pirat med lund. Jeg mener også, den er 0,20 gram. En Dumbum Black. Den var lidt fesen, må vi sige. Så har vi eller hvad? En FP3 Mini. FP3 Mini, undskyld. Så har vi en 120 dB. 120 dB, 1 gram. Også 1 gram. Nej, 1 gram. Den har dog en fed forbrænder. Ja, jeg husker. Yes. Den kom flyvende En 1,8 gram. 1,8 gram. Rigtig fed forbrænder. Så har vi en Dumbo 5, og der er ingen forbrænder på. Som vi kender den. FP3 Blue med forbrænder. Rigtig fed forbrænder. Rigtig god kvalitet.